Kan I se den? Det er svaleren, der er flyttet ind nu. Det er ikke godt. Velkommen til Off-Grid, en hjertsag. Som jeg sagde, det er svaleren, der er flyttet ind, og det er ikke godt, fordi som udgangspunkt, vi har vasketøj til herude, og de skider over det hele. Det jeg har gjort nu, det er at hænge den her op. Det plejer at kunne få den til at flytte. Det har det gjort de sidste par år. Så jeg håber, den kan igen. Men som udgangspunkt, så har jeg lovet en opdatering med hensyn til min sygdom, mit hjerte. Og det er den, der kommer nu. Plus, at der kommer en lille opsang fra mig af til Mongo TV. Nu vil lige gå ind i vores lille hytte her. Og der er altid hyggeligt herinde. Det er her, man sidder, når det er for varmt. Det er her, at det er det mest behagelige sted at være på den her ejendom. Jeg var til kontrol i sidste uge. Og det viser sig, at det med mit hjerte, det er jo hjertepatient. Det er jo hele essensen med den her kanal. Det er, at det er faktisk gået lidt tilbage for mig. De var ikke tilfreds med min hjerterytme. Så det man snakker om nu, det er, at jeg skal have noget diabetesmedicin. Det er med til at hjælpe hjertefunktionen, har man fundet ud af. Og det er ikke fordi jeg har diabetes eller noget som helst. Men man har fundet ud af, at det er rigtig godt for hjerte og kan hjælpe. Så det, der er sket indtil videre, det er, at jeg har været i min egen læge og fået taget nogle blodprøver, og jeg er sendt afsted. Og så skal jeg til en samtale på tirsdag i næste uge. Og så finder man ud af, altså der skal skrues på medicinen nu. Og så finder man ud af, hvor meget man skal skrue, og hvor lidt man skal skrue. Og det gør man nu for de prøver, det er jo noget med levertal, og jeg skal komme efter dig. Og jeg har ikke forstand på sådan noget, men det har lægeren forhåbentlig. Fakta er, at jeg har ikke været til kontrol i 2,5 år. Og det kom lidt bag på sygeplejersken deroppe, da jeg var til kontrol her sidst. At der var gået så længe, uden at jeg blev indkaldt. Så jeg tror, at et eller andet sted, der var sket en fejl, for jeg var røget ud af systemet. Fordi når hun kiggede, så skulle jeg have været til kontrol. Men nu har jeg været til kontrol, og jeg har fået taget en EKG. Og jeg har fået scannet mit hjerte, og det viser så, at det går lidt tilbage. Og det skal man have rettet op på. Så der er ikke så meget andet at sige til det, end at jeg er jo i deres vold, og det er jo dem, der bestemmer, og dem, der ved, hvad det rigtige er. Så jeg følger selvfølgelig deres anvisninger. Men jeg er temmelig træt af det. Det kan jeg lige så godt sige. Men i den anden, kigger man så i den anden optik, så er det så også godt, de har opdaget det. Frem for at jeg bare fortsat. Men indtil videre, så tager jeg det medicin, som jeg er blevet, som jeg har fået tildelt i tidernes morgen. Og så må vi se på tirsdag, så justerer de jo nok på det, og så skal jeg jo nok have noget ekstraordinært. Så det kunne jeg forestille mig. Men det var det med hjertet. Jeg går stadigvæk på arbejde, og jeg passer stadigvæk mit arbejde.
Men jeg er selvfølgelig begrænset på nogle ting. Det vil sige, at sætter du mig ud i kuperet terræn, og så beder mig om at drage afsted derude af, det kan jeg ikke. Men det er jo en del af den sygdom, jeg har. Så sådan er det. Det kan man ikke lave om på. Men så her for at springe til det næste emne, her i går, der så jeg så lige på YouTube, der sad jeg så noget fra Mongo TV. Han har lavet en video, der hed Velfærdspartiet, og hvor han angreb vores husejere. Faktisk temmelig voldsomt. Fordi vi var friværdigsmillionærer. Og vi var ikke interesseret i at hjælpe de dårlige stillede i samfundet. Og det, der slog mig lidt, det var jo, at det var jo det der med, at han mente, at vi skulle hjælpe andre, og at alting, det var vores skyld. Jeg vil være rundt og sige, John, den her ejendom købte jeg i 96. Og den købte jeg via kreditforeningen. Det er jo sådan, man gør i dag. Jeg vil kraftedeme ikke svines til, fordi at jeg har gået på arbejde hver dag siden 96. Og jeg har betalt den her ejendom ud, mens du har lagt i en seng og modtaget ydelser. Det kan jeg lige så godt sige. Det vil jeg kraftedeme ikke finde mig i. Jeg har betalt skatter, og jeg har tilført 3 børn til den her verden, der i dag er vokset op og blevet selvstændige, og de er flyttet hjemmefra, og de betaler skatter, for at du kan ligge i din seng og lave ingenting. Så skal du kraftedeme ikke komme her og sige, at jeg er det dumme svin, der går på 2 ben. Det her, det er købt og betalt. Og jeg står op hver dag, jeg ved ikke hvor mange år, klokken 5 om morgenen. Så det her, det gider jeg simpelthen ikke høre på. Og jeg vil opfordre alle til, der ser den her, og de få følgere, jeg har, lad nu være med at se hans videoer. Fordi det eneste, han laver det for, det er for at få nogle YouTube-penge, så han kan komme videre. Han har selv skabt den situation, han har sat sig i, og jeg har skabt den situation, jeg har sat mig i. Jeg skylder ikke noget i dag på den her ejendom. Jeg skylder ikke noget i dag på de 2 biler, jeg har. Og jeg har penge på konto. Men det er eddermame ikke Mongos skyld, at jeg har penge på kontoen. Det er fordi, jeg har knoklet røven ud af bukserne. Og når jeg den dag i dag går på sygehuset og får hjælp via den offentlige sektor, så er det sgu fordi, jeg har betalt til det. Så alt det andet lort, I kører med, det gider jeg simpelthen ikke at bruge min tid på. Jeg beder ikke om noget, og mine børn beder ikke om noget. De knokler, og de gør det selv. Og jeg har gjort det selv. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kunne klippe af, fordi jeg skulle på arbejde og betale for det her. Mongo har selv skabt den situation, han sidder i, og så sidder han kraftedeme og brokker sig over, at han ikke får penge nok. Han sidder kraftedeme og brokker sig over, at han skal betale sig tilbage. Ved du hvad? Vi har alle sammen lånt penge, og det eneste, man kan gøre som det mest anstændige, det er sgu da at betale de penge tilbage, når man indgår en aftale. Men det kan godt være, at jeg er forkert på den. Men det der, det gider jeg ikke høre på. Og jeg er i hvert fald færdig med at se hans argumenter for, hvorfor alting er galt.
Og når man så samtidig bruger 73 liter vand på at rense, eller på at vaske en pande af, så er man sgu ligeglad med det øvrige samfund. Men så kan man sidde bagefter og sige, men det er også synd for mig, og jeg ligger bare her i den seng. Ved du hvad? Du har selv skabt det, og det er den vej, det går. Drop det. Men jeg skal selvfølgelig ikke skælde ud på jer, der følger mig, og jeg er glad for, at I gider. Jeg kommer ikke til at hæve YouTube-penge på noget tidspunkt her, heller ikke selvom jeg når op til grænsen. Det har ingen formål, og jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge det til. Jeg passer mig selv, og jeg passer min egen, og jeg passer min familie. Og jeg er glad for mine børn. Jeg har 3 børn. Jeg er glad for, at de er kommet ud i verden og kommet i gang. Og ved du hvad, jeg gider faktisk ikke drikke rødvin. Så det var så lige sådan til mango der, altså. Nej, jeg drikker sgu ikke rødvin mango. Det må jeg skuffe dig der. Det gider jeg sgu ikke. Men pas på jer selv og hinanden derude. Og jeg skal nok få en opdatering, når det er sådan fra på tirsdag, når jeg ved nøjagtigt, hvordan min medicindosering bliver. Lige nu, der fortsætter jeg med det, de har givet mig. Og så tager jeg selvfølgelig til samtalen med den læge der op på Hjørring hjerteoperatorium, som jeg skal. Det var off-grid, en hjertesag. Pas på jer selv.